Det bliver sådan en rigtig cabriolet-vejr. Det er det. Du har slet ikke frisyrer til sådan en cabriolet. Ja, det er jo mig, der skal have sådan en. Det er du sgu da heller ikke. Det har jeg da. Skal man være skældet for at køre cabriolet? Ved du hvad, skulle jeg ikke... Jeg tror, jeg skulle gå op og snolle en cabriolet. Gør det. Ja, ikke bare noget, man skal gøre. Du lever kun én gang. Ja, det gør vi sgu. Nyd livet. Ved du hvad? Skal vi ikke... Jeg køber sgu en cabriolet i dag. Kom, vi køber sgu en cabriolet. Vi kan en cabriolet. Se, Oliver. Der er den, du. Z4 Cabrio. Skulle jeg ikke lige snolle den der? Det gør vi sgu. Lad os komme op og hente den. Det skal da være den. Hold kæft, den er fed. Der er prisskilt i forruden. Ved du hvad? 800.000. Det tager vi sgu. Kom, den tager vi. Hej. Der var du. Den Z4 derude. Velkommen til. Ja. Der er prisskilt ude i den. Det er den. Er den stadig til salg, eller hvad? Sommer, det er sol, og det er varmt, selvfølgelig, ja. Skal jeg ikke lige snolle der? Det var en god idé. Skal vi lave et stykke papir på det? Det synes jeg. Ja. Det var det samme. Ja, lad os gøre det med sammen. Vi skal bare vide. Det er bare kortet på, og så... Ja, det tænker jeg. Ja. Fedt. Ja. Min kunde med. Det er lang tid siden, jeg var ude og købe bil. Sidste gang, der var det elektrisk, men nu tænker jeg, at nu skal der så ske lidt. Der skal lidt fart over fælden en gang imellem, ikke? Ja. Så lidt lyd og lidt brøl og... Ja, og lidt vind i håret. Ja. Hvad med resten? Er det finansiering, eller er det bare kortet? Nej, det er bare på kortet, tænker jeg. Ja. Sådan det. Ja. Done deal. Du kører bussen. Ikke så meget pjat, du. Videre. Fedt, mand. Cabriolet, det har jeg altid drømt om. Det er sådan lidt fedt, ikke? Du kan lige så godt starte ordentligt, ikke? Ikke alt det der pjat der. Den anden får vi vist ikke brug for mere. Væk med den. Den kan vi smide herned. Sådan der. Nå, lad os komme videre. Det er fedt det her, mand. Cabrio. Og jeg har lige håret til det. Hey Oliver, det kører sgu bare godt sådan noget cabriolet her. Sådan en række 6'er her. Den går sgu meget godt sådan en. Men ved du hvad? Den trænger altså til at blive nusset lidt om. Så jeg tror hellere, vi må køre tilbage og lige få vasket lidt på den. Fordi vi har vist noget omkring, hvordan man plejer en soft top. Men vi har ikke rigtig vist noget om, hvordan man vasker en cabriolet. Altså hvad man skal være opmærksom på. Så det er det, vi lige skal have styr på i den her video her. Spoiler alert. Jeg har ikke købt den. Er du sindssyg, mand? Jeg har godt ikke råd til at smide 800 bananer efter det her. Der vil jeg sige, der sælger vi sgu nok ikke bilplejeprodukter nok, eller også prioriterer jeg bare lidt anderledes, end at skulle smide så mange penge efter sådan en bil her. Nå, men fed er sådan en Z4 her i hvert fald. Nå, men som sagt, så skal vi jo snakke lidt omkring i dag, hvordan vasker vi på sådan et køretøj her. Og jeg tænker, inden vi kommer til selve vask af toppen der, jamen, så tænker jeg, at i dag vi lige skal lave lidt ekstra lækker fælgrengøring. Og når jeg mener ekstra lækker fælgrengøring, så tænker jeg, at vi skal have gang i lidt flere ting. Fordi noget af det, som der er blevet sådan lidt moderne sådan efterhånden, det er jo at bruge nogle af de her foamer her til at påføre sin fælgrens med. Og det, der er det fede ved at påføre sin fælgrem som en skum, det er jo, at man har mulighed for, at fælgrensen den kan sidde en lille smule længere på overfladen, og herved så kan så får vi lidt ekstra virketid. Og en af de fælgrenser, som vi har, som der virker rigtig godt i de her skum sprayer her, det er den her Alkaloy her fra Autoglans. Det er en syrefri fælgrens, noget med lidt høj pH-værdi, men noget, som der ikke er farligt for de overflader, vi bruger dem på. Og jeg putter omkring 100 ml af Alkaloy i min skumudlægger. Så for at det skal være lidt ekstra lakrids, så bruger jeg også lige lidt Foam Plus. Jeg kunne godt tænke mig at få lidt ekstra vedhæftning, lidt ekstra smør med, så jeg giver også lige en klat af det. Og så fylder jeg den lige op med noget vand fra min højtryksrenser. Sådan der. Og så er det bare låg på her. Så er den klar til at rengøre noget fælge for os. Som altid, når man skal rengøre fælge, men også lak, sørg for, at overfladerne, vi skal rengøre, de er nedkølet. Og jeg vil sige, nu har vi jo lige været ude og køre en lille tur her, og overfladerne, de er sådan,
de er lune, de er ikke varme, så der kan vi godt, hvad skal man sige, begynde at rengøre på. Og noget af det, jeg godt kan lide, det her med, når vi skal bruge en skumsprayer, det er, at vi kan lege med lidt forskelligt kemi sådan på en gang, fordi nu er det her jo en performancebil, så den har nogle store bremser, der efterlader noget bremsestøv, så vi kan godt smide noget fældrens på. Nogle af de her fældrens flyverfjerner med blødende effekt, den kan vi godt smide på først. Lige komme til at opløse alt det her, vi har her. Vi kan jo se, at vi får den her blødende effekt, altså vi har rigtig meget bremsestøv på fælden. Og noget af det, som de her basiske fældrense, de er gode til, det er gode til at fjerne meget snavs. Men har du en performancebil, hvor du har store bremser og får rigtig meget bremsestøv, jamen, så kan det være en god idé at kombinere med nogle af de her fældrens flyverådsfjerner, som der har den her kemiske reaktion her, som I kan se, når de bliver sprayet på fælden. Det fede ved Alkaloy her, det er, at det er også et godt produkt til at rengøre dæksider ned på. Så i dag der vil jeg faktisk ikke påføre en dedikeret dækrens. Der bruger jeg sådan set bare Alkaloy her. Men lad os lige få gang i skumsprayeren her. Den er tændt. Sådan der, så er den klar til at pumpe. Og lige omryster den bare en lille smule her. Sådan der. Så har jeg fået påført min fældrense. Og med kvæg vi også har skummen her på her, så har vi jo rigtig meget smørmiddel også til, når vi kommer med vores børster og pensler. Og det, som jeg lige starter med at tage, det er at tage min store EZ børste her. Og den tager jeg lige at køre ind her, så jeg lige kommer op i skærmen her. Så vi også lige får rengjort herinde. Og så tager jeg min dækbørste. Og I kan se her på dækkene her, der er Alkaloy allerede begyndt at trække brun med ud. Det vil sige, at den fungerer som en rigtig god dækrens også. Jeg giver lige dækkene en god skrubber med min dækbørste her. Fordi så bliver de også helt rene, når vi skal putte lidt tire på til aller sidst. Og det gør vi jo altid, hver eneste gang vi har vasket vores bil. Så det man kan gøre nu, det er jo, at man kan fortsætte med at arbejde produkterne inde på fælgene. Men jeg bruger egentlig også skummen her, og den her fældrens flyverådsfjerner, jeg bruger først, bruger jeg egentlig også lidt til at i blødsætte det, som der nogle gange sidder på fælden. Hvis jeg gik i gang med mine børster og pensler med det samme nu, så vil jeg ligge og køre rundt i det bremsestøv, som der sidder på, og det ønsker jeg ikke. Så jeg laver lige, det jeg lige har gjort, det er det, som vi kan kalde for en forvask af fælden. Så jeg giver lige en grundig spuler nu her. Så påfører jeg min fældrens igen her. Sådan der. Og så kan jeg gå i gang med mine fældbørster og pensler. Og efter jeg har været inde i baljen, så tager jeg lige fronten af fælgene her med en blød detailingpensel her. Så vi lige får det med, og jeg kan jo også lige komme ind på bremsekaliberen, der kan den jo også godt lige finde vej. Nu har jeg jo nogle malede kaliber på den her bil her, så husk også lige derhjemme at få ordnet jeres kaliber. Og på kaliberne her må I jo godt bruge jeres fældrens, som I bruger derhjemme. Gerne hold jer til de syrefrie, så er I sikre på, at I ikke laver nogen skade på dem. Laver nogen kemiskader. Og kemiskader, de kan jo oftest komme, hvis man bruger noget, som der er for kraftigt, typisk hvis det er for syrligt, eller hvis man lader produkterne sidde for lang tid på. Så prøv at undgå det. Sådan der. Så tror jeg, vi kommer godt imellem alle ærerne. Og så lige hele vejen rundt, sådan her. Og lige i midten her, bolthullerne. Sådan der. Og så en afspulning. Og så har vi nogle M-fælge her, som der står fuldstændig ligesom nye. Alright, fælden er klaret. Tid til noget forvask af køretøjet. Og vi har jo kloden op, stoftaget. Og man kan sige, at når vi skal vaske vores biler, og vi har stoftaget, så er der, der er 2 veje, vi kan gå.
Der er den ene vej, hvor at vi skal lave en let rengøring, og så er der den anden vej, hvor vi måske gerne vil gå lidt grundigere til værks. Men lad mig prøve at vise jer, eller fortælle jer i hvert fald lidt om begge to. Fordi hvis jeg går op og kigger på kluden nu her, så vil vi se, at der er nogle steder, hvor der er nogle stæng, og der er nogle pletter i den. Så i dag kunne jeg godt tænke mig at måske at rengøre den lidt grundigere. Så det jeg egentlig starter med at gøre, det er at tage sådan et produkt som Multi her, som der er et affedtende eller lidt mere dybde rengørende produkt. Og det tager jeg lige at sprayer ind i hele floden, og sprayer lidt ekstra på de steder, hvor at der sidder lidt ekstra snavs. Så ud over hele floden her. Lige ved den godt ind. Sådan der. Så tager jeg min forvaskeskum, og så tager jeg og lægger den ud over. Hvis min kalesje den ikke er super beskidt, så springer du bare det step, som jeg lige har vist. Det springer du over. Så jeg lægger lige min forvaskeskum ud over her. Sådan der. Fordi så starter jeg lige med at få styr på min klud. Mit stoftag. Så starter jeg lige med at vaske det. Det Multien gør, det er, at den tager noget af alt det snavs, som der sidder godt fast helt nede i stoffet, og opbløder det. Og så har vi jo forvaskeskummen her, som der giver os noget at knuppe i, og noget, der er med til at løfte snavset til overfladen. Så når vi nu har givet det en god skrubber, så kan vi stille og roligt skylle snavset af. Og så tager jeg med en blød børste her. Jeg skal nok lige linke til alt det, jeg bruger nede i beskrivelsen af videoen. Og så tager jeg lige med den, og så tager jeg lige og giver kluden her en skrubber. Og det er en ganske forsigtig tur. Jeg så skrubber ikke hårdt på nogen måde. Jeg lader den bare køre henover. Når jeg så har skrubbet herop, så skal vi have sæben af kalesjen igen. Og nu står jeg jo her med min højtryksrenser. Men det er forbudt sådan helt generelt at bruge højtryksrenser på sådan en stofkalesje her. For du kan simpelthen ødelægge fibrene. Og overfladetykkelsen, den er altså ikke særlig tyk, så du kan faktisk gennemvæde det, sådan så du skyder ind, og sådan så der kommer vand ind på den anden side. Og så er der jo alle de her steder herom, hvor at den skal slutte tæt. Den her kalesje, det er altså ikke lige så i en almindelig bil. Så derfor, så tager jeg, fordi jeg har muligheden for det på min højtryksrenser, så tager jeg, og så skruer jeg gevaldigt ned for mit arbejdstryk. Står du derhjemme, så vil jeg anbefale dig, at du bruger en haveslange eller noget den lignende, og så bruger den form for vandtryk. Og så tager jeg lige og løsner alt sæben her. Stille og roligt her. Sådan der. Og du sørger simpelthen bare for at skylle kalesjen ind til, at der ikke kommer mere skum. Og så har du sådan set rengjort taget. Normalvis så siger vi jo, at man ikke skal vaske i en skumforvask, fordi der ikke er noget smørmiddel i. Men på sådan en stofoverflade her, der har vi ikke behov for smørmiddel. Der har vi måske mere behov for noget, som der kan gribe fat om tingene og trække det op til toppen, sådan så vi kan spule af. Så, men lad os komme i gang med resten af bilen. Insektfjerner er næste skridt. Og på sådan en hvid bil her, der ser man jo bare insekterne ekstra meget. Bruger jeg Borghoff her, som der er en syrefri, voks-sikker, coating-sikker, foliesikker, PPF-sikker insektfjerner. Og I kan jo se her, hvordan insekterne de stille og rundt begynder at blive opløst og løbe her. Får det her farveskift, når deres ekskrementer her de bliver opløst. Og lad os lige tage den med insektfjerner, fordi at, der var en forleden dag, som der skrev, at man kunne da bare bruge en all-purpose cleaner til fjernelse af insekter. Det var da det samme som en insektfjerner, og det er det overhovedet ikke. En all-purpose cleaner, det er en basisk sæbe, så det er oftest noget, som du har langt højere pH-værdi. Så det er langt fra lakforsegler eller voks-sikker. Så hvis du gerne vil passe på
overfladerne, og også passe på dem. Lad os sige, at du vasker under knap så ideelle forhold, det vil sige, at du har svært ved at finde skygge, så brug insektfjerner klar til brug. Det er en langt mere sikker måde at fjerne den på. Så kan det godt være, at all-purpose cleaneren, den kan være mere effektiv, altså den kan fjerne mere snavs, men det er ikke en bedre løsning, hvis ikke du ved, hvad det er, du gør. Tilbage til min piste skumforvask igen. Altid vores forvaskeskum ud over vores basiskemi, det vil sige vores insektfjerner. Holder lidt på insektfjerneren, forøger arbejdstiden. Mi amore, latte macchiato, per favore. Så kan det få lov til at hygge sig på overfladen. Detailingpensler rundt i forvaskeskum. Jeg har vist det, mange andre viser det også, at når man har forvaskeskum på, at så kan man med det samme gå i gang med at gå og nulle rundt de her steder her. Og ja, det kan du også godt gøre, hvis bilen den ikke er meget beskidt. Hvis bilen den er meget beskidt, så vent med at gå rundt med din detailingpensel, alle de her kroge og kanter, indtil du har forvasket. Fordi herved så sikrer du, at du har fjernet alt det snavs, som der kan ridse bilen, og så går du ikke og ridser i kroge og kanter med din detailingpensel. Alright. Forvasken og insektfjerneren har fået lov til at sidde lidt på. Nu skifter jeg til en dyse på 15 grader. Det vil sige, når jeg kører 15 grader, så får jeg lidt mere rensekraft, end hvis jeg gør på en 40 graders dyse. Nu vil jeg her er det ikke 15 grader. Nej, det passer ikke. 25 grader. Så 25 graders dyse. Og jeg har jo snakket meget om det der med, i hvilken retning og så videre, altså hvor skal man starte med at spule og så videre. Jeg starter altid med at spule der, hvor bilen den var eller er mest beskidt. Fordi så ved jeg, at det er de områder, jeg skal koncentrere mig om. Så og på Z4'en her, jamen der var det fronten, eller der er det fronten, fordi det er der, vi har mest insekter på. Nu er det jo en sommerbil, så den kommer kun ud at køre, når det er, at der er insekter på vejene, og det er mest, når solen skinner, den kommer ikke til at køre særlig meget regnvejr. Så jeg giver den en grundig spul her på forsiden her. Nu kan I se her, været over den forvask med en insektfjerner, og hvad sidder der tilbage? Der sidder en lille bitte smule hernede, som der sådan set er opløst, så når jeg nu kommer henover med min vaskehånd, jamen så forsvinder det. Det forsvandt også bare med et ekstra spule. Så er det vaskebilen, vi har fået forvasket, og jamen, altså, nu er der minimalt med snavs tilbage på bilen. Så nu skal vi i gang med at håndvaske bilen. Man kan jo, hvis man godt kan lide at vaske på den måde, og lægge sin sæbe på, altså sin vaskeshampoo, og lægge den på som en skum. Pure her fra Autoglans kan jeg rigtig godt lide at vaske med. Det eneste, der er i den, det er, at den skummer faktisk ikke super godt i skumlansen her. Men det kan jeg kompensere lidt for ved at putte omkring 50 ml af sæben og 50 ml af den her skumbooster her, som der hedder Foam Plus. Sådan der. Fordi så vil Foam Plus, den vil hjælpe med, at Pure her, den vil skumme, og den vil tilføre ekstra smøremiddel til skummen. Og så lægger jeg bare min sæbe ud over bilen. Og igen, jamen taget har jeg jo været på, så der prøver jeg egentlig at undgå at påføre det. Men altså, I kan også sagtens, når I når hertil, påføre det på taget, og så give taget en skrubber med børsten, hvis det er det, I har lyst til. Og så går jeg simpelthen i gang med at vaske bilen her. Og nu har jeg jo kun en skyllespand med, fordi at sæbene har jeg jo op på min bil her. Og det er også dejligt nemt at se, hvor man er nået til her, når man har sæbe på bilen. Fordi de steder, hvor der ikke er sæbe, jamen de er de steder, hvor man har glemt at vaske.
Og så er det her, når du begynder at vaske her, så er det her, du godt må tage din pensel med. Så når du kommer ind til nogle steder, hvor der ikke er helt plads til din svamp eller vaskehånd, så kan du lige tage penslen og lige sørge for at komme rundt om de her kringelkroge her, så du også får vasket ind i dem. Så er det tid til afskyllningen, og igen lukker jeg lidt af trykket ud. Altså når vi skyller sæbe af, så har vi ikke behov for vanvittigt højt vandtryk. Gå lidt mindre her. Sådan der. Alright, nu har vi jo vasket bilen, og den er ren, men som I kan se her, vandet det klister jo på lakken, så den er ikke sådan super nem at aftørre eller blæsetør. Men man kan hjælpe det lidt på vej ved at bruge nogle af de her skylleforsejlere, som vi har i shoppen. I dag har jeg den her Aquasil med, så man egentlig simpelt sprayer på de steder, hvor man gerne vil behandle. Og man kan jo næsten fornemme, at der allerede kommer sådan en afspændende effekt. Og så skyller man simpelthen bare af. Og så vil den give lidt forsejling, men i hvert fald også gøre det langt nemmere for os at tørre bilen af, når vi skal til det. Så i stedet for at vandet det lå sådan meget som et lag hen over lakken, så ligger det små vandperler nu her. Så er det meget nemmere at få af bilen. Må jeg bruge en skylleforsejler på mit stoftag? Nej, lad være med det. Det fungerer ikke der. Der skal du bruge et rigtigt imprægneringsprodukt, som vi har vist i en anden video, som du kan finde heroppe. Så bliver vi færdige med at vaske den. Prøv at se, hvor fin den står, selvom den er våd her. Men hvordan vandet perler på den med Aquasil her. Så det er nogle af de nemmeste løsninger, vi har, hvis du godt kunne tænke dig at lave noget nem forsejling af dit køretøj. Som du kan se, det er jo bare at spraye på, og så skylle af med vand. Rigeligt vand. Sørg for at skylle godt ind i kroge og kanter og sådan noget. Altså vandet, det kommer jo ind alle vejen i bilen, så sørg for at skylle det ud. Fordi er der noget af det her forsejler her, som gemmer sig inde i dørhåndtag, eller inde i en fals, eller sådan, så kan det godt give en lidt fedtet hende. Så sørg for at skylle grundigt. Nu sveder jeg. Nu skal jeg have den her af. Der er et dejligt lummer herinde, Oliver. Og Sørensen der. Nå, aftørring. Der er et par måder, man kan tilgå den her aftørring af stoftaget på. Man kan egentlig faktisk godt bruge, vores traditionelle tørhåndklæder, men sørg for at vælge nogle håndklæder, som der ikke fnukker, f.eks. de her double twist. Og så kan du se her, at vi tager det her felt herop på taget her, og så jeg lige lægger håndklædet på, så kan jeg lige lægge det sådan her. Og så sørger jeg lige for at få det dubbe godt imod taget her, sådan så det kan absorbere vandet, som der sidder i stoffet her. Og som man kan se her, når jeg tager, så kan vi se, hvor meget vand, som jeg egentlig har fjernet med tørhåndklædet her. Så gør jeg lige det samme herover. Det er bare så har det meste af vandet ud af, fordi man kan sige, hvis vi ikke får vandet ud af kalesjen, altså der er jo som oftest også kalk i, og det er noget af det, som der egentlig også er med til at gøre kalesjen lidt grå og trist over tid. Det er alt det her kalk, som vi har i vores vand. Det er den ene måde, at vi kan gøre det på. Nogle vil måske spørge, Mathias, hvis jeg nu har nogle af de der luftblæsere der, kan jeg så ikke bruge dem til at tørre taget med? Jo, det kan man godt. Det man bare skal være opmærksom på, det var igen lidt det der, jeg startede med, det der med højtryksrenseren, at vi kan risikere at blæse vandet ind alle mulige steder, og det er måske ikke det, som vi ønsker, hvis vi gerne vil passe på sådan en klud her. Så skal vi passe lidt på med det her høje lufttryk her, og vi kan blæse vandet ind alle mulige steder. Så min anbefaling er faktisk til det at
faktisk nøjes med at bruge et tørhåndklæde. Og så må man så sige, så sparer du også lige nogle penge der til din kaleche, men ikke helt alligevel, fordi prøv engang at se her. Hvad mangler vi egentlig, Oliver? Tire shine. Yes, tire shine. Altid tire shine. Du kan se, bilen den er jo pæn ren og blank og så videre. Men altså, når man kigger ned på dæksiderne her, ikke, så ser de altså lidt træt og grå ud. Så det skal vi lige have løst. Hydroplast her. En af mine 2025 favoritter til sådan noget dæk her. Et produkt, som vi kan bruge til plastik, gummi og dæk. Og vi kan påføre det med en applikator i skum med mikrofiber. Hvad vi nogle gange har lyst til. Få den godt ind i dækket her. Man kan fortynde den op, hvis man synes, den ser for shiny ud rent. Jeg kan nu godt lide den ren på dæksider. Det synes jeg, den skal være. Jeg ved ikke, lad mig høre dig derude, hvis du har prøvet hydroplast. Skal den være ren på dæksider, eller fortynder du den op? Det kunne jeg godt tænke mig at høre. Sådan der. Så har vi nogle dæksider, som matcher det øvrige rene look. Hvad vi har. Så fik vi vasket lidt cabriolet. Jeg håber, du blev klogere på, hvordan du passer på din bil med blødt tag. Har du spørgsmål til den her video, så er som altid velkommen til at skrive til os i kommentarfeltet under den her video. Og under den her video, der er også altid en beskrivelse af, hvad var det for nogle produkter, som vi brugte i den her video, hvis du selv gerne vil i gang derhjemme. Og husk, det koster ikke noget at drømme. Rigtig god bilplejelyst.